Jeg har valgt at fortælle historien om min tip-oldefar, Poul Svejstrup Jørgensen. Poul udviklede sig fra at være en fattig bondedreng til en vis iværksætter og byggematador. Han kom til at få stor betydning for den by, jeg selv er vokset op i, og jeg kan på mange måder finde lighedstræk mellem hans virke og mit eget. Pouls historie begynder i 1824 i Sillehus i Nørup Sogn som yngste barn i en bondefamilie. Samme år som Beethoven skriver sin berømte 9. symfoni. Kong Frederik den 6. regerer Danmark, som på dette tidspunkt stadig slikker sårene efter statsbankerotten i 1813 og tabet af Norge. Pouls forældre var bonde Jørgen Jensen og fru Ane Katrine Nielsdatter. Jørgen var en oplyst mand, og han brugte meget af sin tid på at undervise Poul, som udviste stort talent inden for læsning. Som ganske ung blev hans far alvorligt syg. Han ønskede, at Poul skulle fortsætte med at fokusere på læsningen, også når han ikke selv var der mere, til at tage sig af undervisningen. Jørgen Jensen dør i 1834 i en alder af 62 år, da Poul var 10 år gammel. Efter Jørgens død får Poul et naturligt tæt og kærligt forhold til sin mor. Og hun sørger for, at Poul vedbliver med at udforske det boglige. Efter Pouls konfirmation i 1838 synes Poul og hans mor, at det er på tide at finde ud af, hvilket kald Poul skal følge. Og da det altid har været det boglige, der har haft Pouls fokus, bliver det lærervejen, Poul vil gå. Poul er dog stadig for ung til at gå på seminarium. Men som 17-årig får han alligevel job som vakancelærer, det vi nok i dag kender som lærervikar, på Tørrild og Mørup skoler. I Pouls ungdom bliver han dybt forelsket i Ane. Familierne på begge sider bistod dog ikke deres forbindelse, så de var nødt til at holde deres kærlighed hemmelig i flere år. Efter 3 år ved Tørrild skole forsøger han at blive optaget på det ret nye Jelling Seminarium, men han får afslag. Dette bliver han selvfølgelig ret nedtrykt over, og han begynder at overveje, om lærervejen er den rette for ham. Hans moder holder ham dog fast i, at dette er hans kald, og hans kæreste Ane synes også, at han skal blive ved med at kæmpe mod det mål, han har sat sig. Anes familie har efterhånden fundet ud af, at de to har et forhold, og de fryder sig over Pouls ulykke. Det gør ham trodsig og får ham til at studere endnu mere flittigt. Poul og Anes forelskelse kan de ikke længere skjule. Anes familie ønskede dog bestemt ikke, at hun skulle giftes med Poul, og derfor sender de hende væk og finder en anden ægtemand til hende. Det gør selvfølgelig Poul dybt ulykkelig, og hans iver efter det boglige forsvinder. Han finder kun trøst i religionen. Da han skal til optagelsesprøve igen på seminariet, nærer han ikke de store forhåbninger til, at det skal lykkes ham denne gang at komme ind. Men midt i hans krise rammer lykken ham, og han bliver optaget som elev på Jelling Seminarium. Poul studerede flittigt i sin tid i Jelling, og selvom mange af hans klassekammerater var ældre og havde modtaget bedre undervisning inden de begyndte, tog Poul udfordringen op og arbejdede hårdt for at dygtiggøre sig. Efter første år var han nummer 1 i sin klasse. Denne flittighed vedblev Poul i hele sin seminarietid. Den 17. september 1847 bestod han sin afgangseksamen med flotte karakterer. Forstanderen på seminariet havde anbefalet sin gode ven, pastor Holf i Nørresnede, at ansætte Poul. Og fra 1. november 1847 blev Poul ansat som substitueret lærer og kirkesanger i Nørresnede. Da Poul kommer til Nørresnede, var han langt fra imponeret over byen. Gårdene var gamle og slidte, og byen var placeret midt i den jyske hede, og de cirka 50 børn, der var i skolen, var slet ikke på samme niveau som dem Poul tidligere havde undervist. Selvom han hurtigt vandt børnenes kærlighed og forældrenes agtelse, trivedes han ikke i en stille by Nørresnede. Så han planlagde at rejse igen efter det første år. Men både biskoppen, præsten og forældrene ønskede, at han blev og gav byen en chance til. Det gjorde han så. 9. april 1848 stod det første slag i det, vi nu kender som Treårskrigen. Treårskrigen kommer også til at have stor betydning for Nørresnede. I foråret 49 havde general Rye trukket de danske tropper op nord for Aarhus. Resten af Østjylland var besat af tyskerne, der opkrævede skatter og forsyninger af danskerne. Den 8. juni om eftermiddagen, få dage efter at kong Frederik den 7. underskrev den danske grundlov, ankommer en patrulje på 72 mand til Nørresnede. Efter at have inddrevet skatter i området, beslutter de sig for at overnatte i byen.
og de bliver indkvarteret på kroen, i præstegården og på 2 af byens andre store gårde. Da patruljen var ankommet til Brastrup dagen inden, havde den danske herredsfoged for området, Masanti, sendt et bud afsted til den danske stilling, om at tyskerne formentlig ville overnatte i Nørre Snede den følgende dag. Tyskerne følte sig tilsyneladende så trygge i den lille by, at de ikke opstillede vagtposter. Om natten ankom en dansk eskadron husarer under ledelse af ritmester Brock, og de udnyttede tyskernes dumdristighed og tog den tyske ritmester Grav, 2 løjtnanter og 60 soldater til fange. Desværre for byen Nørre Snede undslap en enkelt af de tyske soldater, og da han ankom til tyskernes hovedkvarter i Horsens, undlod han selvfølgelig at fortælle om tyskernes dumdristighed og gav i stedet skylden for bataljen på byens borgere. Det resulterede i, at der den 11. juni blev sendt 1800 mand til Nørre Snede for at rasere byen. Alt hvad der kunne bruges, stjal tyskerne. Husene blev ødelagt, dyrene slagtede og civile blev mishandlet. Poul nåede selv at blive forurettet. Ved solnedgang lykkedes det dog ham at flygte. Men da han kom tilbage, var det til en ødelagt by, og han havde tilbage kun det tøj, han havde på. Byen skulle nu bygges op på ny. I de efterfølgende år bliver Poul igen forelsket. Denne gang i Ellen Marie Thyregod. Ellen havde været gift med skolelærer Kloster fra Ejstrupholm, men hun blev enke i en alder af kun 17 år, da hendes mand dør af en lungesygdom. Poul kommer til at stifte bekendtskab med Ellen gennem hendes bror, som var en ven fra seminarietiden. Men ligesom med Pauls første forelskelse Ane, er Ellens familie heller ikke begejstret for deres forbindelse. Poul havde ligesom Ellens første mand dårlige lunger, og hans embede som hjælpelærer var ikke nok til at overbevise dem. Men da Poul får fast stilling som lærer i Virklund, får de lov at blive forlovet, og den 14. januar 1852 bliver de gift. Parret bliver 4 år i Virklund og får 2 børn, Christine Ingeborg og Jørgen Peter. Efter de 4 år i Virklund vender de tilbage til Nørre Snede, hvor der er blevet en lærerstilling ledig. I tiden i Nørre Snede går det stille og roligt fremad for familien, der støder flere børn til hen over årene, selvom 2 af dem dog dør i en meget ung alder. Poul skulle ende med at blive en ivrig iværksætter i Nørre Snede. Poul havde efterhånden fået skabt sig et godt navn i området, og i 1863 tog han initiativ til at starte en sparekasse op i byen. Denne sparekasse ender med at blive en stor succes, og 30 år efter dens opståen havde den sågar opnået en indstående kapital på 100.000 kroner. I 1864 udbryder der igen krig mellem Danmark og Tyskland. Skolen i Nørre Snede blev flere gange brugt som opholdssted for soldater på gennemrejse. Efter det tabte slag ved Dybbøl beordrede Bismarck, at hele Danmark skulle besættes, så de tyske og østrigske hære fortsatte op gennem Jylland. Den 7. juli 1864 ankom 16.000 mand til Nørre Snede, hvor de slog lejr. Hele Østjylland var besat, og resterne af den danske hær havde flygtet til Fyn. Danmark var presset til fredsforhandlinger, og det endte med tabet af Sønderjylland, som forblev tysk resten af Pauls dage. I 1865 brænder områdets mølle ned. Sammen med 2 andre investerer Poul i en ny mølle til byen. Få dage inden indvielsen rammes byen dog af en forfærdelig ulykke, da der den 11. september 1866 opstår en voldsom brand, der raserer store dele af byen, deriblandt præstegården, kroen og den nye mølle. Trods denne krise er de 3 herrer dog enige om, at der skal en ny mølle til byen, og efter 3 måneders genombygning er møllen færdig. Møllen stod i Nørre Snede indtil 1975, hvor møller Julius Hansen solgte den til den dansk-amerikanske by Elkhorn i Iowa. Her er møllen stadig i brug som turistattraktion den dag i dag. 4. december 1866, efter 15 års ægteskab, bliver Ellen alvorligt syg, og efter nogle måneders sygdom dør hun, 37 år gammel, og efterlader sig mand og 5 børn. Selvom Poul får hjælp af sin niece Sofie som husbestyrerinde, mangler han en partner. Han gifter sig den 20. september 1867 med sognerådsformandens yngste datter, min tip-oldemor, Ane Bertine Bendiksen. Sammen får de 2 børn, Mads og Marie Ingeborg, som er min tip-oldemor. Poul fortsætter sit iværksætteri og får i 1869 ideen til en brandkasse, der skulle kunne forsikre kommunens borgere betydeligt billigere end de hidtidige forsikringsmuligheder. Også dette initiativ får Poul succes med, og hurtigt udvider brandkassen sig,
der på det tidspunkt var den billigste brandforsikring i hele landet. Paul bliver bestyrelsesformand for brandkassen og stopper samtidig i Sparekassens bestyrelse. De følgende 25 år fortsætter Paul med at udvikle området. I 1876 køber han gården midt i byen, hvor der i dag er Brugs. I 1877 køber Paul sammen med kroejeren byens næsten 800 år gamle kirke. I 1880 er Paul med til at oprette en landbrugsforening på egnen. Her blev Paul senere også formand, og igennem arbejdet i landbrugsforeningen stifter de plantningsforeningen på foranledning af oberst Enrico Dalgas. Her blev Paul også formand. I 1885, som 61-årig, efter at have døjet med en øjensygdom, der svækkede hans syn, stoppede Paul som lærer på byens skole. 44 år efter, at han først begyndte at arbejde som lærer. Selvom alderen for alvor var begyndt at trykke, søgte Paul i 1891 om at starte en forligskreds i området omkring Nørresnede. Dette blev bevilliget, og Paul blev forligsmand. I 1902 oplever Paul den store ære at modtage Dannebrogskorset for mange års tronstjeneste. Paul Svejstrup Jørgensen dør i 1913, og her ved den kirke, han selv ejede, ligger han begravet den dag i dag. Trods et altid svageligt helbred blev han 89 år gammel. Han fik i alt 9 børn med 2 koner, deriblandt min tipoldemor, Marie Ingeborg, som føder min oldefar, Anders Christian, der bliver far til min mormor Ingeborg, der får 3 børn, deriblandt min mor Lena, som 8. september 1989 føder mig.